Hej. Jeg hedder Thomas, og jeg skal lave FFK til påsken. Borg 2013. Det bliver lidt vildt. Jeg tænkte, at jeg lige skulle se. Jeg sidder faktisk lige. Der sker hemmelige ting, så jeg her godt ikke kan se. Der skal jeg gang i noget her. Det er ikke bare et tomt dokument. Der sker faktisk noget. Det er noget af det, vi sidder og brygger på her i aften. Jeg kan se. Der kom. Det kører op og ned. Der er gang i skrivefasen. Jeg skal selvfølgelig ikke gøre det alene, som jeg nok regner ud, når jeg siger vi. Jeg skal nemlig gøre det sammen med min gode ven, Lars. Og jeg kan lige se, om jeg kan finde ham. Vi hører, hvad han har til at sige om det. Her skal vi lige se. Der sidder han, Lars. Hej Lars, du skal også med til at lave underholdning til Borg. Det skal jeg. Bliver det godt, eller hvad? Det bliver så fedt. Det er lidt sjovt. Ja. Og vi laver det hele herudefra. Vi laver det hele herudefra? Det gør vi nemlig. Simpelthen. Og det er dig, der klemmer? Det er mig, der tørrer. Det er dig, der tørrer. Okay. Det glæder vi os rigtig meget til. Det gør jeg også. Vi ses på påsken. Vi ses.